Else Marie, det ser ud som om I går enten voldsomt eller i hvert fald lidt tilbage. Det ser ud som om I går voldsomt tilbage, ja, det gør det. Ja, det ser ud som om vi går ned eller tilbage til 2 mandater, som vi havde for 4 år siden. Så vi har tabt det, vi vandt for 4 år siden. Hvordan har du det med det? Ja, det er jeg frygtelig ked af, selvfølgelig. For 4 år siden, der gik vi mere frem, end man gjorde på landsbasis, og jeg havde egentlig troet, at vi kunne have bevaret mere af det, end vi gjorde. Så det er jeg rigtig ked af. Mest er jeg selvfølgelig ked af, hvis det ser ud som om, at vores valgforbund ikke kan opnå et flertal. Altså, og jeg havde måske egentlig regnet med, at det vi tabte, det kunne Enhedslisten samle op. Men det ser det heller ikke helt ud til, det kan. Ja, så har det er vi rigtig ked af. Inklusive nyråd, det vil sige, men håber du stadig, at der sker noget i løbet af aftenen? Eller? Ja. Jeg håber sådan stadig lidt på, at Madsnedsund, det som plejer at være et godt område for os, det kan vinde billedet lidt. Og der vil jeg også tro, at Enhedslisten kan trække meget. Så, men det bliver måske det sidste, der er sats på. Så. Tak.